Fordi yeah. jeg kan ekstremt godt genkende den der oplevelse af at bare sådan søge efter nogle rollemodeller, der mener noget, der yeah. minder noget rigtigt, yeah, og, og som stå. ikke bare kører rundt i et eller andet spin, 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 og yeah. uh, hvad skal jeg yeah. sige, og ho, ho, og sådan yeah. lidt røgslør her og der. Vi er færdige med det. Jeg sidder sammen med Esther Mikkelsen Kældal og vi kender hinanden, fordi Esther er aktiv i den grønne studenterbevægelse. Og øh, efter jeg havde udgivet bogen vi skal snakke om i dag, Mod stjernerne, som handler om unge og politik og klima, fik jeg en henvendelse for Fridays for Future om jeg vil komme og tale ved en af deres demonstrationer. Og det vil jeg jo rigtig gerne. Jeg følte mig meget beæret og skønt også lidt for gammel på en måde. Og, øh, og så igennem det netværk lærte vi så hinanden at kende. Og på et tidspunkt Og øh, Esther er med i en gruppe på tre personer. Madeleine, Adrian og dig. Og I laver en masse ting sammen, skriver tekster sammen. Og inviterer mig så en aften til en middag. Og det var jeg... Simpelthen så rørt og glad over og fantastisk mad. Og så har vi på den måde lært hinanden at kende og løbet på hinanden igen og igen. Og jeg var med, da du udgav din bog, som jeg gerne vil fremhæve vi er sammen om at mærke det, som er en fantastisk vigtig bog, som jeg har haft så meget glæde af at læse. Fordi den både handler om alle de følelser, man gribes af, øh, konfronteret med de skræmmende klimaforandringer ensomhed, angst, sorg. Men samtidig handler også handler om nødvendigheden af aktivisme. At det er ikke nok bare at have en rigtig livsstil. Det er ikke nok bare at tænke på sig selv som forbruger, man skal også tænke på sig selv som politisk borger. Og jeg synes du retter din kritik det rigtige sted hen, mod de politikere der svigter og som ikke gør det som situationen kræver. Så det har været en, en lærerig bog for mig at læse. Det er jeg meget værre over. Ja, og, og, og derfor synes jeg, at vi ville være gode samtalepartnere i dag. Ja, jamen, altså, jeg har jo, nu har jeg jo læst mod stjernerne, og jeg kan jo se, at øh, at i virkeligheden så øh, bidrager mod stjernerne med at sætte den bog, jeg har skrevet ind i en meget, meget, meget større kontekst, øh, fordi det, jo, det har været så spændende for mig og øh, og læserne, det er jo sjovt at den er udgivet der i 2018. Ja. Så har det været i sommeren eller i foråret den kom eller i oktober 2018, og det vil sige at den kom en måned før Greta Thunberg blev, ja, han er sagt ja. Og da den kom på svensk, var jeg nødt til at skrive et ekstra kapitel ja. om Greta Thunberg, fordi det ville jo virke helt bizart at have en bog om unge og klimaaktivisme og, og politik i det mm. hele taget og så ikke have hende med fordi jeg har nogle unge ligesom med, som jeg ser som rollemodeller, men det er jo faktisk øh, ikke inden for klimaaktivisme. Det er Edward Snowden med overvågningssamfundet. Det er Christopher Wiley, som øh, skabte det her skrækkelige Cambridge Analytica, det blev brugt til at manipulere med Facebooker. Facebook's op til det amerikanske valg og påvirke vælgerne i mm. bestemte retninger. Og så endelig. Emma Gonzales, som var den unge kvinde, der blev ligesom samlende figur efter nogle skoleskyderier i Florida, Parkland, hvor 17 blev dræbt, og hun så i en utrolig gribende minderhøjtidlighed stod foran 10.000 af mennesker mikrofonen og var tavs i nøjagtigt de 6 minutter og 30 sekunder, som det tog morderen og dræbe 17 unge mennesker, mens tårerne løb ned af hendes ansigt. Og så lignede hun altså slående øh, Jeanne d'Arc fra Carl T. H. H. Dreyer's øh, portrætfilm. Ja, det var så vildt. Men der var jo ingen Greta Thunberg. Nej. Øh, så, så hvis jeg lavede en opdateret dansk udgave, skulle hun selvfølgelig med. Plus så skulle jo Fridays for Future og jeres bevægelse med også. Men på den måde er den bog, den er meget profetisk. Altså fordi det, du har ligesom kunne fornemme med alle de her... Øh, ja analyser af de forskellige strømninger også populismen som du har med ind over ja. og øhm, ja de forskellige former også occupy bevægelsen som ja. var en anden form for oprør ja. der ligesom skete i slipstrømmen af finanskrisen ja. men som var lidt mere sådan decentraliseret ja. og mere bare sådan nu besætter vi bare det her område ja. men uden noget større mål ja. men alle de her forskellige former for oprør øhm, altså har du ligesom bare på en eller anden måde kunne fornemme at det her det var, det var under opsejlning med, at de unge også skulle finde den her samlende kamp, som klimakampen ja, ja, jo er. Ja. Øhm, og som jo netop kræver, at man sætter sig de aller, aller største mål. Fordi det er jo på en måde en fuldstændig umulig kamp, vi har bevæget os ud på. Altså det er jo på en måde en umulighed. Men samtidig er det også det, der gør det så øh, spændende at, at, at kaste sig ind i det alligevel. Så øh, det har virkelig været sådan... Men det er også... Jeg tror, det er som... Jeg, jeg har virkelig... Jeg har lavet utrolig mange... Øh, hvad hedder de her asløger i den her bog? Ja. Fordi jeg er bare blevet mere og mere sådan... Gud, det er så rigtigt, det er så rigtigt, det her. Øhm, men, øh, men det der med, at... Du har jo også en anden rollemodel med. Den fiktive... Øh, ja, 15 Ja, det er nemlig øh, Lauren Olima fra en amerikansk science-fiction-roman. Ja, fra 1990'erne. Ja, Octavia Butler hedder hun. En sort amerikansk science-fiction-forfatter, som skrev øh, midt i 90'erne to profetiske bøger. Uh, the Parable of the Sower og The Parable of the Talents. Og det er, han stammer fra Bibelen, lignelsen om talenterne og lignelsen om kornet Og øhm, i, der midt i 90'erne skriver hun bøger, der handler om, at klimaforandringerne er ved at ødelægge verden. Og USA i forvildelse vælger en præsident, hvis slagord er America first, og som fuldkommen minder om Trump. Ja, du, du skriver også, han skriver også noget med Make America Great Again på. Ja, præcis. På det tidspunkt. Ja, America Jared. Great Again, ikke America ja. First, men Make America Great Again. Ja. Det det ridsede mig koldt ned i ja, ryggen, da du skrev det. Det var utroligt at læse, ja. altså. <coughs> Apropos profetiske bøger, ja. men der er det jo hende her, der nævner du at hende der den hun, man starter man møder ja. hende først som 15-årig her ja. i 2024 eller sådan noget, ja. noget, hvor hun så på en eller anden måde begynder at samle en protestbevægelse. Ja. Øhm, og, øh, og selvfølgelig ligger alt ind for at skabe den her øh, forandring, hvor de skal navigere i et samfund, yeah. hvor klimakrisen bare raser for fulde yeah. øh, hammer. Yeah. Øh, men det, jeg synes, der var ret interessant, det er nemlig det her med, at, at du ligesom kommer tilbage til, at hende her, øh, den unge pige, som så bliver en kvinde, stille og rolig, og ligesom får mere og mere erfaring øh, fra starten af, indser, at hun er nødt til at ligesom sætte sig de her aller, aller største mål, yeah. og, altså gå mod stjernerne, som selvfølgelig befinder sig på jorden, når vi selv skaber dem, øh, for at kunne samle folk om ja, den kamp, ja. hun ligesom sætter sig ud ja. for at kæmpe. Men, men det, hendes ligesom budskab er jo faktisk, at det handler om at have et stort mål. Mm -hmm. At ja, det kan ikke blive stort nok, det er det, der samler. Og det er jo ligesom det, der er så fraværende fra politik i dag, hvor horisonten jo er næste valg og så er den ikke længere og ikke større og hvordan man får flyttet nogle marginale vælgerstemmer fra det ene parti til det andet og øh, jeg havde egentlig lidt lyst til at læse en passage ja, fra, fra bogen hvor hun netop formulerer det her med det som du slår ned på som også slog mig mm. altså da jeg læste den hvor hun hvor hun siger <clears throat> hvor hun siger at øh, når vi ikke har et vanskeligt, langsigtet mål at kæmpe for, så bekæmper vi i stedet hinanden. Vi ødelægger os selv. Vi oplever kaotiske, apokalyptiske perioder med morderisk sindssyge. Og man kan godt sige, at det var måske, hvad Trump var på vej imod, hvis han ikke var blevet heldigvis stoppet af vælgerne. Øhm. hun skriver så også, når visionen svigter, mister vi retningen, og når retningen er tabt, glemmer vi målet. Og når målet bliver glemt, er det følelserne alene, der hersker. Når følelserne hersker alene, bliver konsekvensen ødelæggelse. Og der synes jeg også, at du har en spændende balancegang i din bog. Fordi den hedder jo, Vi er sammen om at mærke det. Mm. <tøk> Og du har jo et helt nyt, i, i den sammenhæng fokus på de følelser, man kan gribe sig af. Altså ængstelighed, angst, ensomhed. Hvad? og så sorg øh, og, og jeg kan huske nogle interviews med dig, <clears throat> hvor det er sådan ligesom hele tiden journalisterne som ligesom, hele tiden er, men det kan jo ikke kun handle om følelser og nej, det er jo heller ikke din pointe, men din pointe er jo, at der skal være plads til dem og at de er en vigtig drivkraft. Ja, og det at dele vores følelser ja. og være ærlige for hinanden ja. over hvor meget de påvirker os den her ja. klimakrise, at det faktisk en politisk handling, yeah. fordi vi skaber synlighed over for yeah. hvor meget den her yeah. klimakrise påvirker os, yeah. altså psykisk. Yeah. Øhm, men det er jo faktisk meget sjovt, fordi lige præcis det her spørgsmål om følelserne, jeg har jo virkelig tænkt meget om det, fordi der er jo dels den her, og det er jo en vigtig pointe, hvis det bliver det der had og sådan terroragtigt, yeah. så er det jo enormt yeah. destruktivt, for der ikke kommer retning på, yeah. men der er jo også ja, netop forskel på følelser, og på et tidspunkt i din bog, så nævner du, Uh, faktisk i forbindelse med det her med Occupy-bevægelsen, yeah. at uh, at der var en, der havde lavet en analyse af, hvad var egentlig pointen med den her bevægelse, fordi det var også lidt på en måde lidt random, det der foregik, yeah, yeah. men at, at pointen nok i virkeligheden var, at de mødtes omkring den vrede over finanskrisen, yeah. og lige sådan var sammen i det øjeblik, og yeah. gav sig selv lov til at reagere på det, hvor det, det bliver kaldt demokratiets råstoffer, de yeah. her sådan grundfølelser, som yeah. driver yeah. os til at måske gå yeah. hen på en plads. Yeah. Yeah. Og det synes jeg var en rigtig fed måde at se det på, yeah. fordi det er... Råstopper, og det kan ikke stå alene. Og jeg har jo også, altså, nu har jeg, jeg brugt meget af min filosofiuddannelse på virkelig at analysere klimakrisen med de analyseredskaber, jeg har fået med mig fra min uddannelse. Og det har jo også givet mig helt sindssygt meget, det der med at kunne fordybe sig ned i den her krise yeah. og de grundlæggende spørgsmål. Men samtidig er det her med at ville prøve at give føle en lidt mere ophøjet status, skal yeah. jo også virkelig også sådan lidt en, kritik af den her i oplysningstiden, sådan hierarkisering af fornuften over for de dyriske yeah. følelser. ja det rationelle over ja. det irrationelle, ja. det er fuldstændig ukontrollable, og ja. sige, der er også noget meget meget smukt i de her følelser, og dem skal vi også stole på, når de fortæller os, at der er noget galt, at der nok er noget galt. Ja, der er jo også en, ja, nu du taler om, om filosofi, der er en østrisk filosof, som jeg har været inspireret af, der hedder Isolde Shahim, som netop skriver om følelserne. Det er også nævnt her. Ja, det gør mm. han nemlig, Isolde, ja. øh, som netop altså skriver om, hvor vigtigt, at det er overset. Og når det så er overset, jamen hvem er det så, der appellerer til dem? Jamen det er jo populisterne, for de har en helt anderledes fornemmelse for, at man netop ikke skal bevæge sig for en meget ind en i de rationelle argumenter, for så falder deres verdensbillede fra hinanden. Det ved de alt om. Derfor skal man kun appellere til følelserne, og jeg ved ikke, om det er i den bog eller en anden, hvor jeg har et citat fra Dansk Folkeparti's prominente politiker Peter Skårup. Hvor Jeg tror han, ikke, den her Nej, men hvor han siger, at øh, politik handler ikke om sandt og falsk, om løgn og sandhed. Det handler om følelser. Og der tænker man, okay, det er jo faktisk en potentielt meget farlig tankegang. Mm. Fordi tingene hører jo sammen, men følelserne må ikke marginaliseres eller skubbes væk. For så kommer de frygteligt tilbage. Præcis, og så er det jo netop, at hvis de ligesom bliver undertrykt eller marginaliseret, ja. det netop kan sådan bruges op som sådan, ja, måske vold eller ja. sådan meget hadsk, ja. øh, hadske følelser, eller ja. bare som en fuldstændig handlingslammende angst. Ja. Ja. Og det, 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 kan vi ikke bruge til så meget. <laughs> Nej, naja, der synes jeg jo netop, at det stærke ved din bog er, at du jo netop ser klimaaktivismen ikke bare som det nødvendige politiske pres, på de ansvarlige, dem, der sidder på beslutninger, men også som et sted, hvor man ikke længere er alene og går alene med det. Og det gør en stærkere og giver en en anden form for selvfølelse, hvis man bare sidder derhjemme og gemmer sig væk mm. i afmagsfølelse. Ja, hvilket jeg desværre tror, der er Ja. Sted i rigtig, rigtig men, mange altså, unge, jeg, jeg refererer jo i bogen to oplevelser, jeg havde med unge, fordi altså, jeg har en datter, som jeg taler meget med, som er to år yngre end dig. Mm. Men, men ellers kan jeg jo ikke påstå, at jeg er meget omgivet af af, af unge. Og øh, så var jeg på det kongelige bibliotek, hvor der var en fransk sådan filosof, teoretiker, hvad vi nu skal kalde ham, Rancière, som bruges meget på universitetet og han blev så interviewet af en en øh, ung lektor som jeg vil kalde kateterrevolutionær. Det kunne ikke blive revolutionært nok, altså. Og, og han snakkede løs og han var jeg havde altså, jeg fik sådan hvad hedder det mennesker fra 1970'erne og universitetet hvor jeg var universitetsmarxist. Og det er ikke altså, Mener, jeg genkalder mig med den store fornøjelse. For det synes jeg tit var intellektuelt meget ufrugtbart. Og jeg synes, tiden stod stille. Så så jeg, at det var kun unge, der sad der. Der sad 400 unge, og de skrev alle sammen som rasende på deres bærbare. Mm. Og jeg tænkte, hold da op. Hvad sker der nu? Nu går de ud på gaden og laver revolution, for det var jo det, de snakkede om. Øh, og så var der en, der sagde til mig, du var godt slappe af. Det er eksamenspensum. De skal op i ham til eksamen. Og jeg tænkte, at det var grotesk, at revolutionen var eksamenspensum. For studerende, der bliver glade, hvis de får en underordnet stilling et eller andet sted, hvor de ikke skal stille spørgsmålstegn ved produktets mening. Og så havde jeg så en anden oplevelse, som var på Betty Nansen Teatret i foyeren, hvor man inviterede nogle unge skuespillere lave nogle arrangementer, hvor de så inviterede forskellige forfattere, der skulle fik en bundet opgave, man skulle tale ud fra øh, et eller andet medie, en nyhed, som man hmm. så ligesom skulle digte videre på. Og jeg havde så fået stukket et, en avis, der nu kun findes på nettet, men dengang også fysisk arbejderen i hænderne. Og det var sådan stalinisme. Altså, jeg synes, det var en parodi på venstreorientering. Altså, Castro i Kuba var lige død, og der stod, Castro lever for evigt, og Castro dør aldrig. Og der var hyldester til Syriens Assad som antiimperialist, fordi de mente, han bekæmpede USA. Og så lavede jeg en paudi på avisen. Jeg gjorde den tyk til grin. Jeg synes, det var den eneste måde, jeg kunne behandle den på. Mm. Og jeg blev, der var 70 unge, og jeg blev så upopulær. Jeg blev nærmest bude ud. Det var en ret svær oplevelse. Mm. Og det var for, jeg følte pludselig, jamen, de der unge, de længes efter et meningsfuldt engagement, de længes efter noget, de kan samles om, efter at lave verden om, og på en måde var det den altså smukke længsel. Jeg stod og gjorde grin med. Mm. Det gik op for mig. På, altså, ja, jeg synes så, hvis de synes, det var fantastisk, hvad der stod i den avis, så kom vi nok ikke så langt med vores længsel efter engagement. Men længslen var sand og rigtig nok. Og så var der jo lige der op til udgivelsen, var det pludselig som om, at der var en helt ny type politiker, der pludselig trådte ind på scenen, og det var gamle mænd. Mm. Men det var gamle mænd med integritet, Jeremy Corbyn i England, der mobiliserede jo en hel ungdom til pludselig at gå hen og stemme, og de en række rock- og hip-hop-stjerner bakkede ham pludselig op. Og der var øh, Mélenchon i Frankrig, Beppe Grillo i Italien, øh, og der var Bernie Sanders i USA. Og det vil sige, det var ældre mænd med integritet. Det viste sig så også, at jeg havde nær sagt, i tilfældet Jeremy Corbyn, jeg vil ikke sige, at han havde for meget integritet, men han har for meget fast i gamle idéer og ødelagde det jo for sig selv med sine tvetydigheder omkring Brexit. Men, men øh, altså det, jeg følte, at jeg må, vi trænger til at nytænke både hvad engagement og politik er, men også, hvorfor unge på så mange måder er blevet hægtet af, og hvordan kommer de ind igen og det er jo på en måde det, jeg prøver at undersøge med bogen. Mm. Men det er sjovt, for det er lige præcis de passager, hvor du beskriver de her oplevelser. Yeah. Og også det her med de her gamle, støde socialismen, der yeah. pludselig bliver borget frem på en yeah. trone yeah. af unge mennesker. Altså jeg synes faktisk, det var, det var rigtig underholdende. Yeah. Øh, men også også jeg kunne også virkelig altså, det vækkede også virkelig genklang hos mig. Fordi yeah. jeg kan ekstremt godt genkende den der oplevelse af at bare... Sådan søge efter nogle rollemodeller, der mener noget. Der yeah. mener noget rigtigt. Yeah, og, og som stå. ikke bare kører rundt i et eller andet spin, spin, spin og yeah. uh, hvad skal jeg yeah. sige, og ho, ho, og sådan yeah. lidt røgslør her yeah. og der. Vi er færdige med det. Yeah. Vi er over yeah. det der. Yeah. Vi skal have nogen, der har også altså nærmere, heller lidt, lidt for meget og lidt for ekstrem, men så i det mindste autentisk. Yeah. At man gider have det der moderate politikere. Altså, det, yeah. det er slet yeah. ikke der, vi er. Nej, nej. <laughs> men, det, men det var ja, det var... Det var virkelig sjovt for mig at læse den analyse, for jeg kunne jo ekstremt godt genkende det. Og det her med de her unge, der sidder og skriver på deres øh, laptops øh, yeah. og skriver revolutionen sådan, grundbetingelserne yeah. ned øh, for at kunne gå til eksamen i den. Den unge, den person var jeg jo også, inden jeg blev klimaaktivist. Yeah. Jeg var yeah. jo også øh, utrolig fokuseret på for de her høje karakterer, yeah. og jeg kan faktisk tydeligt huske, der var en, hun hed. Uh, hun hedder Madeleine, hun gik på, uh, på mit institut, yeah. som prøvede at skabe en, uh, en protestbevægelse over, at de nu vil spare uh, feedbacken væk fra vores skriftlige opgaver, yeah. uh, fordi at der var de her 2% sparerunder, at det skulle simpelthen gå ud over de studerendes feedback, hvilket yeah. jo er fuldstændig vanvittigt, fordi altså, hvis du ikke engang kan få feedback på dit arbejde længere, altså yeah. what, ikke? Yeah. Og vi gik med til det her møde, hvor hun talte om det, og jeg var fuldstændig enig med hende i, at det var for dårligt. Men så det næste møde, der skulle ske, eller den, der, hvor vi ligesom skulle, skulle følge op på, hvad protesten ja. så skulle være, der tænkte jeg, ah, jeg har jo en skriveøvelse til på mandag, og jeg vil gerne have 12 i den skriveøvelse, ja. så det kan jeg desværre ikke gå med til. Nej. Og det tænkte jeg, sådan, sådan tænkte jeg på det tidspunkt, ja. Ja. fordi jeg var opfostret i det der system, ja. som gør, at du netop har det her, moralske kompas. Du har ligesom den her samvittighed, som du også snakker yeah. om i bogen, samtidig med at du har den der sådan rationelle. Jeg skal også sørge for at klare mig godt, så jeg ligesom kan, kan kæmpe mig igennem det her system og kan komme ud på toppen. Yeah. Øhm, og og det er bare det er bare ret vildt, yeah. at, at, at jeg har været så fanget af det. Og yeah. jeg kunne bare virkelig godt genkende det at læste det i det her yeah. øh, sådan altså yeah. træt. Yeah. Så ja, det er nogle stærke kræfter. Det er virkelig nogle stærke kræfter. Ja, og altså, vi har jo. Jeg kan huske på et tidspunkt, hvor vi, vi havde en salon faktisk her i, i vores lejlighed med en masse klimaaktivister. Og hvad jeg pludselig synes, at I lød sådan lidt resoneret. Hvad jeg ikke helt kunne forstå. Fordi vi havde jo også lige der i sommeren 2019 haft et klimavalg. Det var jo et klimavalg, og det var under pres nedefra, at det blev et klimavalg. Mm. Det var ikke på grund af politikerne. De bare rettede sig ind, fordi de kunne mærke, at den her bølge kunne de ikke modstå, men de kunne måske ride med på den. Mm. Og hvad tænker du nu her efter? Nu har vi været lukket ned i snart et år. Ja, jamen altså. Øhm det er sindssygt komplekst at være klimaaktivist. Jeg synes virkelig, det er svært at navigere i lige for tiden. Fordi der var ligesom den her første bølge, og nu skal de beslutningstagerne, de skal stilles til ansvar, vi ja. skal presse dem, ja. og, og kræve af dem og forvente af dem meget eksplicit, ja. at de selvfølgelig ja. bruger deres ja. magt til at ja. gøre, hvad de nu kan mod <hømmen> klimakrisen. Ja. Og så var der den her kæmpe store bølge, og ja, socialdemokratiet blev valgt ind, og, og det hele tegnede rigtig godt. Og så er, der jo bare, så det er det jo bare blevet forhalet, og det er blevet øh, lige pludselig underspillet, og der er kommet sådan nogle meldinger ud fra ja, Mette Frederiksen og Nikolaj Vamme, vores finansminister, om at jamen, vi skal også passe på, at det ikke bliver for dyrt, og nu skal vi også sikre os, at arbejdspladserne ikke forsvinder ud af Danmark, fordi vi stiller for mange krav til industrien, og så vil de andre lande jo ikke kopiere os, fordi vi, vi, vi er jo kun et forgangsland, hvis nu, at vi beviser, at man kan ligesom lave en total omstilling, men samtidig blive rigere. Og alle de her sådan mystiske krumspring og, og forhindringer, der pludselig ja. bliver lagt op, som er enormt frustrerende at være vidne til. Men, når det så er sagt, der jeg læste sin bog, og ligesom fik tid til også lige at overveje, hvad det er, der egentlig er sket og hvor helt sindssyg en forandring det er, der er, er foregået her i Danmark og også rigtig mange andre steder i verden. Det er dejligt lige at blive mindet om, at det er fandme pessimismusfuldt, og det er en helt anden verden, fordi det var sjovt sådan, ja, det her ungdomsportræt, du laver i starten, hvor de her unge ligesom higer efter nogen, der mener et eller andet seriøst, altså nogen, der virkelig har autenticitet, der føler alligevel, vi er vi er i en anden verden mm -hmm. nu. Vi er ja. videre derfra, fordi der er kommet den her store mm -hmm. kamp, og så med alt det her Black Lives Matter øh, oprør, øh, der er virkelig blusset op her over sommeren, og nu er der igen fokus på kvinder, der... Øh, der føler sig utrygge ud på ja, gaden, og hvordan ja. kan det være med som kvinder Altså, der er kommet så meget sådan, der, de her kampe, som jo i virkeligheden hele tiden har været der, men det de er pludselig kommet ind i så mange flere folks bevidsthed. Fuck, der er nogle store strukturelle problemer, og fuck, hvor skal vi bare ikke sidde dem overhøre i længere? Hvor skal vi bare alle sammen hjælpe til for at prøve at løse de her problemer? Så på den måde, så er det jo bare, altså, er simpelthen sket et skridt. Ja. som er et virkelig okay. smukt skridt. Okay. Det er pudsigt, fordi året før corona-ankom, øh, før pandemien lukkede alting ned, 2019, det var jo faktisk et oprørsår, næsten på linje med 1989. Det var ikke imperier, der brød sammen, men der var så mange steder i verden virkelig voldsomme oprørsbevægelser, fra Chile, hvor unge demonstrerede, til Hongkong, i Sudan, Væltede demonstranter, unge demonstranter, et fuldkommen, altså sådan et regime, der forstenet regime, der bare altid havde været der, og pludselig mm. faldt det hele fra hinanden. <clears throat> og sådan var det jo hele vejen rundt, og klimabevægelsen opstod og spredte mm. sig med eksplosiv hast. Eksplosiv ja, der var jo de der globale ja. klimastrækker, hvor ja. jeg ved ikke, hvor mange millioner, der ja, var på præcis, gaden på en dag. Ja, og... Så videre Extinction Rebellion, der jo med eksplosiv hast bredt sig til 60 forskellige lande. Mm. Og så kom pandemien. Og der var et øjeblik, hvor jeg følte, at nu lukker det hele sgu ned. Altså. Men det gjorde det jo ikke. Du nævner selv Black Lives Matter. <tryk> og herhjemme fik vi omsider af den MeToo-bevægelse, vi skulle have haft for flere år siden. Mm. Og samtidig har pandemien jo vist... Og jeg tror, at 2019 og pandemien hænger sammen på den måde, at der er en forandringsvilje, en forandringsberedskab, en helt reel forandringsmulighed, mm. som jo politikerne også har været nødt til at møde mm. ride med på. Og mm. pludselig er der penge til så mange ting, der ikke var penge mm. til for. Wow. Ja, det pussy, det. <laughs> det er ret pussy, ja. Øhm, og, og, og så på en måde tror jeg egentlig, at til trods for de tomme gader, at så kunne pandemiåret 2020 og 2021 egentlig godt være anden bølge. Ikke, nu taler vi meget om bølger, når det er pandemi, men anden oprørsbølge, anden forandringsbølge, den skifter bare hele tiden form. Mm. <tøk> men viljen til forandring er der, og mm. den kan ligesom ikke manes i jorden igen. Og det synes jeg er opløftende. Mm. Men det, det, er nemlig det, fordi det er sjovt, fordi jeg kan nemlig huske, at jeg var på folkemødet i 2019. Ja, yeah, yeah. øhm, så det var, ja, yeah, ja yeah, yeah. hvor at, ø, vi var i et telt med nogle ø, politikere, jeg tror, det var europaparlamentarikere, hvor det yeah. var et eller andet med noget med en eller anden boldkamp, de unge mod de etablerede eller et eller andet. Og ø, Karen Melcher fra Radikale Venstre, som sidder nede i Europaparlamentet, hun sagde, Øh, ja, det kan godt være, at, at de, der er et ungdomsoprør lige nu, men folkelige bevægelser, de driver hurtigt over igen. Ja. Så det er ikke noget, sådan, vi skal nej, være så nej. bange for. Og jeg kan huske, at tænke sådan, hmm, det tror du, <laughs> det ja. tror jeg ikke. Nej, fordi nej. At jeg tror, der er mange af de her ja, etablerede politikere, der har været ja. i hele nullerne ja. i dansk politik, hvor der bare ikke rigtig har været noget opstand. De kan slet ikke begribe, hvor stærk den her sådan ja, aktivisme Nej. trang og forandringstrang Nej. der er blandt befolkningen, og ikke mindst, hvor opdateret og vidende folk er om ja. de strukturelle ja. problemer, der er. Fordi... Altså, det er et helt utroligt videns... Altså, ja, fordi det nø, hop... hører man jo netop tit, sådan regineret. Øh, jamen, folk ved ikke nok, og folk følger ikke med. Det gør de, altså. Det gør de. Ja. Og, og, øh, og det er jo det, der også er så opløftende. Men en ting, jeg også tænkte meget på, da jeg skrev bogen, og ligesom forsøgte at forstå unges livsvilkår, det er jo også, altså, hvor meget neoliberalismen, det vil sige den her markedstænkning, hvor staten ikke skal spille nogen rolle, reduceres til minimalstaten, og der er ikke det problem på kloden, og ikke det eksistentielle problem, som ikke kan løses, af markedet. Ja, og det vil sige, at uddannelse er jo ikke for livet, men for erhvervslivet osv. Og i virkeligheden ligger unge jo under for et pres, som altså får mig til at tænke, at neoliberalismen på en måde er den tredje totalitære ideologi efter nazisme og kommunisme. Den betjener sig bare ikke af statslig undertrykkelse, men er en mere usynlig markedsgørende ensretning, som kun fordi måderne skifter og ligner mangfoldighed, men ikke er det. Og altså, din generation og de yngre er jo nærmest den mest diagnostiserede generation i historien, mm. fordi der er så mange psykologiske sideeffekter mm. af den udsathed, at man er sit eget brand, man skal sælge sig selv, man skal hele tiden tænke på den der måde. Altså, som mm. også det du nævner, det eksempel med, der var nogle møder om vigtige problemer på faget, men nej, du skulle lige have den der opgave skrevet, ikke? Mm. og så sad du derhjemme i det ensomme stræberi. Mm. Og øh, der interesserede mig også i bogen, hvordan altså, fællesskaber så ser ud. Og Jeg var meget optaget af skam. Mm. Det, fordi, det, ja. da jeg fortalte min datter, at jeg skrev på bogen, <coughs> så siger hun, har du set Skam, far? Nej, sagde hun, så ved du ikke en skid, sagde hun, du bliver nødt til at se den. Ej, hvor er og og det tålmodige væsen satte sig så hen og så den. Mm, ja, jeg kunne, jeg kunne man, læse, du har virkelig ja, set jeg har den virkelig her. Du har, set den, har virkelig studeret den serie. Og jeg har den den køndig vejledning, jeg blev holdt i ørerne, og hvis der var noget, jeg ikke forstod, så fik jeg det umisforståeligt forklaret. <laughs> <laughs> så jeg skylder hende en stor tak. Og, og der når jeg jo ligesom frem til, at hvor meget gruppen, betyder i skam, og, jeg, og hvor svært de har det med at stå alene. Så jeg kalder dem ligesom jeg svage, det er jo et gammelt psykologisk udtryk, men vi stærke, mm. tror jeg, er et nyt, som jeg nærmest har fundet på. Og det, som jo er så velgørende, synes jeg, ved skam, det er, fordi normalt forbinder man grupper med det at være inkluderende, altså ekskluderende. Mm. Det er jo dørvogterkulturer. Det er vigtigt at høre med, men det er lige så vigtigt, hvem vi holder udenfor. Mm, mm. Fordi det giver selvfølelse at holde nogen udenfor. Godt nok kan vi blive enige om en skæv, ikke særlig sund selvfølelse, men dog. Men gruppefællesskaberne i skam er jo. Virkelig inkluderende. Mm. Der er jo plads til dem alle sammen. Også til Sana, den muslimske pige, som jo øvet, hvis forældre er de eneste, vi nogensinde ser mm. Serien. Ja, det var en interessant observation. Ja, den der observation, at forældrene er fuldkommen fraværende. Altså vi ser, blandt de andre ser vi forældre to gange, en gang. Fordi en af dem lever alene med sin deprimerede mor, som til synligheden aldrig står ud af sengen. Mm. Og den anden har sådan en mor, der hun kommer til at overrejske datteren i noget seksuelt, bliver vildt for lejen og skynder sig væk. Og det er det eneste. Mm. Øh, de er virkelig overladt til sig selv. Ikke fordi de forsømte børn, føler man, men fordi sådan er det nye generationsmønster bare, at forældrene nærmest er, føler afmagt over for de unges liv. De forstår det alligevel ikke. Øh, og derfor holder de sig væk. Ja, og det er jo altså, det er en fuldstændig altså, spejling af den her klimakamp, der foregår ja. lige nu, for der kan man jo også nogle gange føle som ung sådan, hvor er vores forældre? Ja. Altså det kan godt være, de bakker os op i det private, men ja. det er jo ikke, der er jo ikke nogen af dem, der, der Nej. risikerer noget Nej. på at skrive et debatindlæg Nej. eller sælge sig op og lave protester. Der er, der er en stor forældregeneration, der stadig lige skal finde ud af, hvordan de, yeah, yeah. de kan hjælpe til, hvor det jo er jo virkelig meget. Men der er så en, en <coughs> ældre generation, yeah. en bedsteforældregeneration, generation, som er super aktiv og virkelig søtter op yeah. og kommer ud på pladserne, og det når der bliver demonstreret. Er der, ja, ja yeah. og det der er så ret interessant, er yeah. at øh, jeg har talt med en hel del af dem, selvfølgelig, når man yeah. er klimaaktivist, så yeah. møder man jo ligesom dem, der står og protesterer. Og der, de skriver yeah. debatindlæg efter debatindlæg, men de bliver ikke bragt fordi aviserne kan kun processere det her med de unge klimaaktivister. Nå, ikke de, kan de kan ikke forstå Nej. de gamle klimaaktivister. Nej. Det passer simpelthen ikke ind i Nej. den store fortælling. Ja. Og det er jo vildt interessant. Ja. Noget andet, jeg fik lyst til at sige i forhold til det her med, at jeg er svage, ja. og vi er stærke. Øhm, at, at, at jeg kan virkelig genkende øh, det her med, at det at lige pludselig være blevet en del af en bevægelse, en ja. klimaaktivistisk ja. bevægelse, ja. gør, at at, at, at jeg og jeg ved også en hel masse yeah. andre, lige pludselig har fået styrken til at være pissevred over klimakrisen yeah. og sige fra over yeah. for klimabenægter og alt det der. Men mange af os, der ligesom er utrolig stærke, når yeah. vi står der og yeah. råber, skal også til familiemiddag i Jylland, yeah. og så sidder yeah. man der som den eneste og skal stå på mål med alle mulige mystiske indvendinger, og så forsvinder yeah. den der styrke, fordi det yeah. er så hårdt at stå yeah. alene yeah. i det yeah. og skulle tale den her sag. Yeah. Så ja, det er, bare, det er bare virkelig sådan en spejling af det, ja. der også foregår. Ja. Men det er meget skægt, det du siger med de, med de gamle, der kommer ud. Og lad os nu bare sige de gamle i stedet for eufemismen, de ældre. Nå, <laughs> så, ja. så, øh, fordi jeg læste jo og refererer også i bogen sådan en, en pamflet af en fransk filosof, Alain Badiou, Badiou ja. som jo faktisk er i 80'erne, men er jo en skarp tænker. Og, og øh, han ser netop en alliance mellem de unge og de gamle, og han siger, drop de midlerne. De er ikke til noget, men han ser en alliance der, mm. som er meget interessant faktisk. Mm. Og det er jo lidt også, som det vi startede med at snakke om, at, at de der gamle politikere med integritet, som pludselig bliver fikspunkter for mm. ungdommen, dem kan de bruge til noget. Mm. Fordi der er jo også, ja, livserfaring og integritet og ikke det sædvanlige, så sådan opportunistiske, mm. retoriske væveri. Mm. Men det er jo altså... Obama er jo en... USA's forhåndværende præsident er jo en, en figur på godt og ondt, mm. må man sige. han sagde jo det der, som jeg synes var fantastisk. Han sagde, at vi er den første generation, der oplever klimaforandringerne, og den sidste, der kan løse det. Og så tænker jeg på vores nu, gudske lov, forhenværende statsminister, Lars Løs, som, som sagde, peger på de unge ved sådan en eller anden ungdomskonference og siger, I har et stort ansvar. Der er ikke noget vi. Der er ingen følelse af ansvar. For ham er det business as usual. Og, og øh, der var ved en af Fridays for Future-demonstrationerne, hvor han pludselig dukker op og stiller sig op på scenen og tager ordet. Og nede i mængden var der et skilt, hvor der stod, er der en voksen til stede. Mm. Og så kom Lars Lykke jo for at bekræfte, at det var der ikke. Mm. Altså, øh, men den der der ansvarsfralæggelse, som det jo reelt er, mm. eller også det der, som jo også er meget fremherskende nu i, i regeringens reaktioner på øh, blandt andet Klimarådets kritik. Altså det med, at vi gør egentlig ikke noget særligt før 5 minutter i 12, eller 5 minutter i 2030, i det håb, at der er teknologiske mirakelløsninger, som til den tid og det er jo igen markedet, mm. altså og det er rigtigt nok markedet kan gøre noget. For eksempel er det jo meget opløftende, og det er der jo flere også sådan klimaforskere der fremhæver, at solceller og vindmølleenergi er blevet så meget billigere, mm. at det virkelig for alvor er blevet konkurrencedygtigt øh, med de fossile brændstoffer og, og det ser ud som om at det kan udkonkurrere dem, må man bare det, håbe. Gør det. Samtidig med at der er jo masser af lande, der fortsætter kursen. Ja, og der er jo i pensionskasser, der investerer ja, i sort energi. Præcis, altså der, der ja. er jo stadig en masse, masse og penge, der bliver kanaliseret ja. over i den ja. branche, så de skal ja. fjer de skal fjernes de ja. investeringer. Wall Street og så videre, det er jo det samme også. De har jo mm. ikke nogen betænkeligheder ved at fortsætte investeringerne i fossilt, mm -mm. fossile brændstoffer, uanset hvor farligt det er. Men øh, men det var interessant lige præcis den med Lars Lykke. Yeah. Jeg har faktisk, jeg tror det er det første æslyr jeg har lavet i bogen. For yeah. synes sådan det var så fed en pointe at Jeg får næsten lyst til at læse op. Yeah. at du konkluderer <laughs> på det her øh, Lars Lykke siger at i har ansvar Han siger sådan noget, Men det giver jo også en kæmpe mulighed, men også et kæmpe ansvar, så det yeah. er sådan lidt den der en eller anden mulighed for at opnå noget yeah. noget spændende grøn yeah. business succes yeah. eller yeah. Alt andet, ikke? Øhm, hvor du skriver, øh, skulle de unge, som statsministeren henvender sig til, tage hans ord alvorligt, ville deres første handling være at rulle og døbe ham og hans regering i Burhønsefjerd og Nordsøolie på Christiansborg slotsplads Øhm, og på Christiansborg Slotsplads er statte rytterstatuen af Frederik den 7. med en skamstøtte over Danmarks historiens mest uansvarlige statsminister. Og, st skulle stå der, indtil den dag vandmasserne skylder ind over Slotspladsen og vælter både skamstøtten og den parlamentsbygning, som når det kommer til løsninger på fremtidens mest troende problem for længst har bevist sin irrelevans. Ja, jeg var bare sådan den skal gemmes, den her. fordi at... Og det er interessant, der med ansvar, der bliver lagt over på de unge. For yeah. nu ved jeg ved ikke, om du så Greta Thunbergs dokumentaren hvor man følger en helt ja. fra den første ja. øh, øh, lille ja. strække, hun laver, helt alene. Foran ja. Rigsdagsbygningen, ja. Præcis. Og der siger hun jo, og det, og det var noget, jeg virkelig bemærkede, og som vi også har kæmpet meget med som ja. Øh, ja, Unge Dreven Klimabevægelse, ja. at hun starter jo med at sige det her med, der er ikke nogen voksne, der tager ansvar, så nu må vi børn yeah. æ, æ, handle som voksne, yeah. og ligesom yeah. prøve at få jer yeah. voksne børn til yeah. at ligesom gøre noget ved det her. Og det er jo en konstatering, der er ikke nogen, der tager ansvar, så derfor må vi tage ansvaret yeah. på sig. Men det bliver så stille og roligt, som tiden skrider frem, gjort til, at alt ansvar så bliver lagt over på de unge. Det er sådan, yeah. det så bliver tolket yeah. af, at de her voksne, de føler på en eller anden måde, de legitimt kan sætte yeah. ansvar over på de unge. Yeah. Hvor det var sådan, nej, det har vi aldrig nogensinde nej. sagt. Vi konstaterer bare, at vi er nødt til at tage ansvaret. Yeah. Men I har også et yeah. ansvar for at hjælpe til. Men øhm, nu skal man altid prøve passe på, hvor det der også er yeah. dem, for der er også en hel masse voksne, der virkelig gør meget yeah. lige nu. Og jeg har. Nu lever jeg jo også i en klimaaktivist-bobbel, men jeg har da kommet i kontakt med ekstremt mange folk i den her mellem som yeah. nu har søgt væk fra meningsløse job yeah. og prøver at, at arbejde og ligesom bruge deres ligesom arbejdskompetencer yeah. til den grønne omstilling yeah. og, og det tror jeg også har været et, et resultat faktisk af yeah. Corona hvor folk har haft yeah. det der, den der tænkepause til sådan hmm, hvad er det egentlig jeg arbejder med yeah. hvad er det for nogle dagsordner jeg støtter hvad er det for de mange mange timer om om, om ugen yeah. på arbejde er det egentlig meningsfuldt yeah. Øh, hvor at jeg oplever, man altså, ja, man, man er jo altid situeret, ikke? Ja. Øh, men at der er meget mere større sådan erkendelse af det her. Men det, det synes jeg jo også er forskellen fra, altså, I, der er jo ingen tvivl om, at I på den måde udgør en generation. Øh, jeg tænker jo i bogen lidt over, hvad skal der til for en generation, ligesom en generation, der er en tysk sociolog, Karl Mannheim, Mannheim der har sagt, at det kræver, at man samler sig om en idé, og mm -hmm. det kan man sige, I gør. Og så er der den algeriske tænker, Frans Fanon, der også skriver meget om det med at blive en generation. Øh, og hvor han også siger, at det er at gøre sig sin opgave klar, og så tilføjer han noget, som jeg synes er klogt, utrolig smukt, i al dens uigennemskuelighed og uoverskuelighed. For sådan er historien jo. Den er også uoverskuelig og uigennemskuelig. Og det er først i kampen, at det bliver rigtig klart. Men til forskel fra for eksempel 68-oprøret, så er det jo ikke sådan, at det er et oprør mod en anden generation. Fordi den skal med. Fordi, som du selv siger, I kan jo ikke gøre det alene. Mm -hmm. Der, det er jo forskellen på de tidligere generations oprør. Mm. at det, det, Nogle gange tænker jeg jo på det nærmest som en, jeg vil ikke engang sige borgerkrig, men nærmest en verdenskrig mellem de unge og de ældre generationer, mm. fordi det er jo de unges livsbetingelser, der bliver ødelagt, og vi andre er alligevel døde om 20-30 år. Så vi når ikke at opleve, hvor slemt mm. det bliver. Mm. Det gør kun vores børn og børnebørn. Og der skriver du for eksempel i din bog, der introducerer du et tidsperspektiv, som jeg synes er helt fantastisk, og man ellers aldrig hører. Du siger, at det er jo også børn der fødes om 100 år vi kæmper for, og så siger du om 1000 år. Mm. Det er jo det perspektiv mm. vi skal have at på en måde er vi ja, han er sagt den vigtigste generation i verdenshistorien. Mm. Eller vi der lever på planeten nu. Mm. Altså fremtidige generationer vil enten takke os eller forbande os. Mm. Og det er præcis op til hvad der bliver gjort nu. Mm. Og man kan jo næsten sige at, at dem... Altså, der er jo et, et skældsord, som, som virkelig kan ramme alle, det er i dårlige forældre. Men dem, der ikke vil tage ansvar nu, de er dårlige forældre, bedste forældre, alle forældre, fordi de er... Så mange generationer kommer til at betale for det. Mm -hmm. ja, det er rigtigt. Og derfor har jeg lyst til at og, øhm, og, og gå tilbage til det, at du snakker om det neoliberale, og hvordan sådan, ja. Ja, vi har en masse... Øh, ja psykiske byrder, vi går yeah. og bærer på yeah. grund af det her neoliberale system, hvor at det der er, som jeg også faktisk snakker en del om i min bog, det der med, at man kan også meget nemt komme til at vende vreden over øh, det, der foregår mod sig selv. Ja. Yeah. Øhm, og, og vende, altså ligesom tage hele den onde menneskeheds øh, alle den onde menneskeheds synder på sig. Og havde sig selv enormt meget. Mm -hmm. Og der tror jeg, at der er faktisk rigtig mange unge, der altså er ekstremt yeah. vrede på sig yeah. selv, yeah. fordi at de er en del af det her, selvom og, og det skal siges, Man kan sige, alle os, der lever i verden lige nu, ingen af os har jo givet vores samtykke til den her klimakrise. Der er jo ikke nogen, der har siddet og udspekuleret hele den her plan. Men. Men der kommer også bare et tidspunkt, hvor at vi i stedet for bare at gå og vende vreden ind og ligesom prøver at udslætte vores eget CO2-udslip, må tænke man. hvordan kan jeg bruge min position, mine talenter, mine interesser, mit netværk lige nu på at støtte det her klimafællesskab? Fordi vi kan kun øh, forandre samfundet, hvis vi gør det sammen. Ja, så vi kan må komme ud over den alene. her øh, piske noget ja. og så ligesom være sådan, okay, jeg vil gerne sødt op med det, jeg nu kan komme med, og ligesom, ja, gøre mit bedste. Og det kan alle, på en, alle kan gøre et eller andet øh, i fællesskabets tjeneste. Men der jo har været hele den her, det er også derfor, det bliver så forvirrende, fordi der er jo hele den her ekstreme fokus på vores forbrugsændringer, yeah. at vi skal ændre, og vi skal shoppe på en bæredygtig måde, og ligesom kigge efter de gode svanemærker ned i supermarkedet og i Mata's og alt det her. og Det er ligesom, at det der var vores bidrag, hvor der også har været det her, øh, alle kan gøre, hvis, altså hvis alle ligesom gør noget, så kan vi ligesom løse det her problem, hvor det er blevet kørt over i, at det kun er dine forbrugsændringer, du kan gøre. Yeah. Men på en måde er det lidt sådan en... Hvad kan man sige? Der er lidt blevet, det er lidt blevet sådan, det er bare blevet enormt reduceret til et bestemt emne, hvor det sådan, nej, vi, kan gøre, altså, vi kan gøre meget mere end det der. Vi kan gøre helt sindssygt meget. Og det er faktisk det, jeg synes, øh, du gennemgår, hvordan de her socialistpartier i starten af 1900-tallet øh, får medlemmer til den her arbejderbevægelse, hvor at det, som folk så bliver uddannet inde i partiet, det er at forstå, du har en kæmpe magt. Du er et borger i demokrati. Du har en kæmpe magt. Du er ikke bare en passager i andres øh, skib. Mm -hmm. Altså, du er så meget mere, end, end du tror. Og, øh, og det er ligesom det, som. Ja, yeah, at jeg håber, og jeg er også ret sikker på, at det, der er, sker lige nu, der kommer den her erkendelse, at vi kan gøre så sindssygt meget som borger i demokrati. Og vi skal ikke lytte på dem, der siger, at det kun handler om vores pengepunkter, og udbud og efterspørgsel. Nej, det er, det er også det, en fattig analyse. Jeg synes, der er den stærke pointe mm. i din bog, at, at det som forbrugere kan vi jo gøre lidt, men vi kan ikke løse klimakrisen som forbrugere. Det er kun som politiske borgere, der er med til at tage et fælles ansvar og træffe kollektivt forpligtende beslutninger. Mm. Og selvfølgelig kræver det et voldsomt internationalt samarbejde. Mm. Altså, Jeg foreslår i slutningen af bogen, at velfærdsstaten omdøbes til klimastaten, yeah. og at Verdensbanken bliver omdøbt til Klimabanken, og den internationale valutafond til den internationale klimafond. Mm. For det er jo også på det plan, mm. det er vigtigt, at det sker. Og det vil jo sige, at nationens mange fortjenester ufortalt, så kan nationen mm. ikke. Og nationalisme ikke løser klimaproblemer. Oh, det kan, det kan det vi lige så godt se det, i øjnene. Ja. Og de fleste populistpartier er jo også sådan røgmausagtigt klimaskeptikere, mm. så kan de godt opportunistisk snakke lidt efter munden, men hvis de kan, så prøver de alligevel og stikke kæppen i hjulet. Ja, så vi kan se, det kan jo se Morten Messerschmidt, så. der lige havde sådan en lille moment, hvor ja, han var med han, på det her, ja. og, så og så var det alligevel det lidt for, være, for meget. At han kom i tanke om noget andet, ja. ja. Så, så synes han jo, at de unge skulle tilbage i skolen, og de ikke egnede sig til at lave aktivisme, og deres der stemme hørte ikke ja. til den offentlige nej, debat. Nej, så <laughs> Det gør det imod hans. Ja, han og han, han, alt, hvad han siger, er meget ja. utroligt relevant. Ja. I slutningen af bogen, hvor jeg kommer med de her nye ord, som forhåbentlig også en dag bliver nye begreber med klimastaten. Øh, der skriver jeg så også om, at jeg, at jeg frygter, hvad jeg kalder en ny monoteisme. Og det er dyrkelsen af teknologien. Mm. Troen på, at det til teknologien og forskning og markeder, så vil de finde nogle teknologiske, tekniske mm. løsninger. Øh, og blandt andet øh, gør man jo også meget ud af i de her øh, kredse, kunstig intelligens. Og det er jo meget svært at forestille sig i en verden, der er så opdelt som vores, at kunstig intelligens så ikke bliver præget af hvert af de lande, der mm. producerer mm. det, så vi får en kinesisk, en amerikansk, en russisk kunstig intelligens, det vil sige, at vi bliver pludselig styret af et, en olymp af kvævlerende græske guder, som har fået alt for meget magt, og jeg synes, det er så vigtigt i hele den her debat, Selvfølgelig er teknologien og opfindelser og den udvikling en del af løsningen, men det må ikke blive ligesom formlen. Overhovedet ikke. Altså... Fordi det er jo en kamp, der involverer os på alle planer som mennesker. Vi, der er jo ikke noget i vores eksistens, der vil blive uberørt af det. Og det vil jo sige fra måden, vi arbejder på, til måden, vi forbruger på, jeg vil næsten sige til måden, hvorpå vi elsker på. Hmm. Uh, og det er ikke sådan, at det er ligesom, altså, totalitære systemer, drømmer vi jo altid om et nyt menneske. Og hmm. Det må vi ikke drømme om. Vi vil både være nye og gamle mennesker på samme tid. Uh, jeg kunne ikke lade være med at tænke på en formular, som arkitekten. Bjarke Engels, som ellers har involveret sig i nogle tvivlsomme ting, synes jeg er til. Men han talte på et tidspunkt om bæredygtig hedonisme. Mm, det, kan det, det, det jeg godt kunne jeg godt lide det udtryk, fordi vi er jo ligesom af forbrugersamfundet opdraget til at være hedonister, mm. lystdyrkere, og det synes jeg faktisk er smukt. Det er der ikke noget galt i. Øh, og, og vi må ikke have det sådan, at, at bæredygtighed bliver så sådan puritanisme afkald på glæde og lyst og sjov. Tværtimod tror jeg, at det kan få os til at opdage nogle helt nye måder at have det sjovt på og frem for alt at bruge vores fantasi på. Mm -hmm. For den får vi virkelig brug for i de kommende årtier. Ja, jamen altså, jeg er, jeg er fuldstændig enig. Og øh, i forhold til det her med ja, bøm, der ligesom skal styre eller lede hele den her omstilling, så synes jeg bare, og at det står så klart, at sådan med alle de folk, jeg efterhånden har mødt som klimaaktivist nu er jeg også ude og holde, foredrag på højskoler og gymnasier, øh, har virkelig sådan øh, ja, haft berør med utrolig mange mennesker at folk de vil det her så gerne. Og folk de vil selvfølgelig sindssygt gerne øh, ja, have en klimastat og være med til at, at bygge den her klimastat op. Og det viser også bare, at der skal så meget mere, øh, øh, hvad kan man sige? Øh, vi skal involvere befolkningen så sindssygt meget mere i de store beslutninger. Der skal være meget mere demokrati og medbestemmelse, fordi at, at, at jeg oplever, at fra. Fra politisk hold bliver der tit talt meget ned om almindelige mennesker, det snakkede du også om før, altså, jamen, de ved ikke noget, og de vil ikke have not in my backyard, den bliver rigtig tit brugt, som yeah. det der med folk yeah. vil ikke have, der kommer øh, vindmøller i deres øh, backyard og sådan noget. Folk, jeg yeah. tror der er nogle få, som er meget ressourcestærke, og som kan bruge meget energi på at protestere yeah. det, yeah. som får meget at skulle have sagt. Men jeg tror også, der er så sindssygt mange folk, som vil være pisse stolte af, at der stod nogle vindmøller i deres backyard og var med i den grønne omstilling. Men de bliver bare ikke interviewet, fordi de bidrager ikke til den her konflikt, der skal nej, bruge i medierne nej. med folket mod den politiske elite, der vil ja. presse omstillingen ja. ned i hovedet på dem. Altså Det er en, simpelthen et falsk narrativ. Den enlige mor, hvis som ikke længere kan servere ja. øh, spaghetti. Øh, ja, til sine børn. til sine stakkels to drenge. Det fortsætter jo også, at de stakkels to drenge aldrig har hørt om klimaforandringer, ja. og ikke interesserer sig for det, og det gør hun heller ikke. Ja. Undskyld mig, altså. Så kunne man jo i stedet for øh, sørge for, at lækre økologiske grøntsager var momsfri. Så tror jeg, at den enelige mor vil blive glad. Præcis. Og være med til at lægge. Menuen om derhjemme Og så ender vi i den bæredygtige hedonisme Ja, <laughs> ja altså. men det er jo som om at, at mennesker bliver hele tiden fremstillet Som om at de sådan er underskudsmennesker ja. Der ikke kan se længere End til deres egen forkølede næsetip mm. Men det kan de altså mm. godt Og jeg tror det handler meget om de Igen narrativer som medierne også er mere ja. til at skabe ja. For at skabe den her konflikt ja. øh, Fordi det er i hvert fald ikke de mennesker Jeg har mødt på min vej ja. Jeg synes folk er fantastiske, ja. og de og har så, så kan meget man jo i sig. Så sige, at hvis du har en mor eller en far derhjemme, der er sådan at ah, jeg synes ikke rigtigt, jamen, så har du en opgave mm. som ung mand eller kvinde eller stort barn. Fortæl dem, lær, belær dem. De vil gerne belæres, når det gælder den mobiltelefon, de ikke kan finde ud af. Mm. De vil gerne belæres, når de må give op over for computeren og den digitale verden, jamen så belær dem om kloden. Mm. Og måske del dine følelser om den, fortæl dem, ja. hvordan det påvirker ja, dig, præcis. og dine ja. fremtidsplaner, ja. og dine idéer om at tage en uddannelse, ja. og altså for at folk forstår, at ja. det er virkelig noget, der ligger ja. Ja, unge på sinde, ja. altså, og voksne og gamle. Det er noget, der ligger os alle på scenen. Det gør det. Skal det skal i hvert fald. Mm. Og nu vil jeg så sige tusind tak, fordi du kom og gav dig tid til at snakke med mig. Jamen altså, det er mig, der takker. Det var en, altså, jeg kan virkelig anbefale den her bog. Jeg synes, den er altså, simpelthen så rig. Altså, og der er så meget... Øh så mange betragtninger og refleksioner, som øh, vi alle sammen kan lære rigtig meget af. Så øh, jeg, jeg, jeg er bare glad for, at jeg, jeg fik den her mulighed. Men så vil jeg sige det samme om på, no. <laughs> som jeg slet ikke synes har fået den udbredelse, den fortjener. Nej, men det er jeg sikker på, at den får. Det må vi håbe.